her, det er vores Spa Royal ML3-model. En elegant og rummelig model til dig, der gerne vil have wellness livet for dig. ML3 har altså plads til hele 4 personer. Med 1 liggeplads og 3 komfortable siddepladser, så er der så plads til både afslapning, men også hyggelige stunder sammen med dem som. ML3 er altså udstyret med kraftige massagedyser, et integreret filter, gekkostyring, så du altså nemt kan holde vandet rent og klart og fokusere på det vigtigste, nemlig at nyde din spa. Og når mørket så falder på, så bliver det altså kun endnu bedre. Nemlig med de integrerede LED-lys samt højtalere, så kan du altså sætte din yndlingsmusik på, læne dig tilbage og slappe helt af. ML3 er samtidig også bygget på med fokus på rigtig god isolering og en robust konstruktion, der kan holde til det danske klima, så du kan få klædet dit spabad 365 dage om året. Og som I kan se her, så er spabadet altså fuldt isoleret. Der er skum hele vejen langs karret. Der er sådan en aluminiumsstribe som den her, der svarer til det samme som 5 cm stenuld, der samtidig også er vindtæt langs alle sider og ned langs hele bunden. Med prisen medfølger der selvfølgelig et isoleret tarmkog. Så du får altså et spa, der kombinerer komfort, massage og masser af funktioner, uden at det behøver at fylde hele din have. Men det bedste til sidst. Lige nu kan du altså få ML3 for kun 29.900 kroner, men du skal være hurtig, fordi det er begrænset antal. Så går du med tankerne, eller overvejer du at anskaffe dig et spabad, så ring eller skriv til os i dag, så tager vi et uforpligtende snak derfra.